Godt nok. Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal vi simpelthen noget så ufatteligt spændende som at rangere alle Sille og Sigurd bøgerne. I hørte rigtigt. Alle Sille og Sigurd bøgerne. Der er godt og vel over 70 forskellige Sille og Sigurd bøger, så ja. De bliver sat ind i en lille såkaldt tierlist, som I kan se her. Vi skal bare i gang fra en ende, og vi starter med den første Sille og Sigurd bog, nemlig Sille og Sigurd møder FDF'erne. Og det er jo en klassiker, vi alle.
Det var simpelthen den sidste Sille og Sigurd-bog, der skulle ind på ranglisten. Hvis I skulle have glemt, hvordan ranglisten den ser ud, så kan I lige her få et lille overblik over, hvordan den endelige tierliste den ser ud. Ellers så er der vel ikke andet at sige end tak, fordi I så med i den her video. Og husk at trykke på like og subscribe-knappen. Og tryk på klokken, så får I besked hver gang, at vi lægger en ny video op. Skriv eventuelt i kommentarerne, hvad for en Sille og Sigurd-bog, der er jeres yndlings. Og ellers, så ses vi bare i vores næste video. Hej hej.